kan ikke være Nielsen. Og det kan heller ikke være Nielsen. Det er Jensen eller Hansen. Er det ikke Pedersen? Det føler det er Nielsen. Nej, jeg føler Jensen. Jensen. Vi svarer Lars, nej. Nielsen. Nej, jeg tror faktisk Jensen. Jeg synes bare Jensen. De er jo alle sammen bare et Nielsen. Jamen, så siger vi Nielsen. Vi tror jo, der er flest steder Nielsen. Det føler jeg. Så vi siger Nielsen. Vi siger Nielsen. Ja! Hvor er vi fucking gode! Det kan blive vanvittigt. Hvor er det vildt, ja. Hvor er det vildt. Er det Nielsen? Jamen, så er der født mange her de sidste år. Det har altid været Jensen. Jensen. Nej! Fuck! Men hvor mange kender du, der hedder Hansen? Jeg har lige mødt en i dag, hvor jeg sagde, hey Hansen. Okay. Han hedder nemlig Hansen. Så. Jeg kender et par stykker, der hedder Hansen. Jeg kender ikke så mange, der hedder Jensen. Du kender Benjamin herude. Vi siger Jensen. Det er Nielsen. Det, så må vi lige dobbelttjekke det der. For den skal den, vi lige have. Den slår vi lige op. Den slår vi lige op, den der. Der er ikke nogen, der hedder Nielsen. Nielsen. Ja, der er ikke nogen.